Ja, for helvede var det utroligt, mand. Mikkel Hansen, han kommer igennem hele forsvarslinjen, men jeg har aldrig set noget lignende. Men jeg færger, men han er mister fat, men det kan jeg kraftigt godt fortælle dig, mand. Han løber igennem det hele. Ej, fuck, han scorede, men det troede jeg fandme ikke, der var helt frit mål. Ej, hvor var det en kæmpe stor overraskende. Nå, men ja, nu der. Ja. Hej, fansene jubler. Vi er danskerne, vi er danskerne. Ole, ole, ole. Mikkel Hansen, Vi er Hansen, Mikkel Hansen, Mikkel Hansen. Han går jo helt amok, mand. Han tager dem alle sammen, Gå så. Hvad er det for en skidt dækning af målmanden? Nej. Ej, han kan simpelthen ikke finde ud af at dække bord ham der. Han er helt vildt dårlig. Nej. Nej, der ligger en kage på gulvet. Nej, der er en kage inde på banen. Kage på banen. Rødt kort til Mikkel. Nej, der er ikke engang rødt kort til målmanden og hele de andres hold. Woo! Og Landin redder. Ja, vi er røde, og vi er hvide. Ole. Alle andre fra det. Og der har vi så de andre for en chance, men Landin er vores regn og tager den. Der er straffe. Går så Landin. Vi bærer sådan til Gud. Han redder. Mikkel Hansen scorer. Vi har vundet VM måske. Kom nu til. Kom nu. Og det gør den nu. Vi er mestrene. 1-0 er nok. Vi går amok. Vi vandt med 1 mål over franskerne. Franskmænd, mand. Vi tager også OL nu og EM. Skrid hjem og æd jeres flyts derhjemme i Frankrig. Nå, men god jul herfra.